at designet er specielt for mig, fordi det er en blanding af kunst og funktionalitet. Det handler om at skabe noget tidsløst, samtidig med, at det er moderne og det er unikt for bæreren at have på. I en ung alder startede faktisk mere inden for tøjdesign, fordi jeg altid elskede at plukke ting, jeg ligesom kunne gøre mit outfit eller mig som person mere spændende med, eller mere sådan cool. Min største udfordring er egentlig ikke at få ideen, men at bære den ud til færdigt produkt. Fordi der ofte er mange forhindringer, når du har en god idé. Som for eksempel det økonomiske, eller at få et materiale, der er holdbart nok til det tidsløse design, du har skabt. Jeg vil godt skabe smykker, som kan bæres af alle, uanset alder, uanset køn. Mit navn er Emilie Fabricius. Jeg er smykkedesigner og grundlægger af Ricius.